Oppan Gangnam Style. Jeg skulle da tage livet af en. Hvem fanden har fundet på det lort? Det er nu værd, det er også mig, der er inde i Amin Jensen. Det er stort. Apropos Amin Jensen, er I godt klar over, at selve fænomenet Amin Jensen, det er blevet så